I denne special har vi besøg af Teresa Scavenius. Hun er klimaordfører i Alternativet, og så har hun en Ph.D. i klimapolitik. Og vi snakker om dansk klimapolitik. Hvordan startede det, og hvordan ser det ud i dag? Hvordan er det egentlig at arbejde med klimapolitik inde på Christiansborg? Og så snakker vi lidt om, hvordan det måske kommer til at se ud i fremtiden. Og det er det, Velkommen til den dyriske Teams podcast special i dag med besøg af Therese Skavinius. Therese, velkommen til. Tak skal du have. Travl Ja, det er en rigtig travl dag. Det er jer, politikere. I, er simpelthen... I skal bruge sådan nogle tidsfinder, som de også har i Harry Potter, så I kan vinde nogle ekstra timer. Jamen, jeg er jo ikke politiker. Jeg er bare et mennesker, som er blevet valgt ind og nu skal forsøge at leve i det der mærkelige, mærkelige univers. Og det, det, er virkelig hårdt. Det skal vi ind på. Det skal vi. Du, er, du har en Ph.D. i klimapolitik. Ja. Så du har jo egentlig, altså man kan have en PhD, så du er klimaforsker, men du har forsket i klimapolitik. Og det skal vi også lidt ind på, for ja. det er jo faktisk det, vi skal snakke om i dag. Og så er du klimaordfører for Alternativet. Det er det, det er jeg nu, ja. ja. Og vi skal, altså vi slår det helt store brød op. Ja, de store problemstillinger. Ja. Vi skal snakke lidt om, hvordan dansk klimapolitik det startede, mm. hvor det er i dag, hvordan det er at være en del af det, mm. og hvis vi når det så lidt om, hvor, hvor kører det hen. Ja. Mm -hmm. Så hvis vi bare starter fra starten af, Therese, altså dansk klimapolitik, hvordan startede det her? Jamen altså, vi skal jo noget tid tilbage. Øh, klimapolitik startede jo med at være noget globalt, et globalt spørgsmål, mm. som man uh, lavede i nogle FN-institutioner i 90'erne, starten af 90'erne, hvor man forsøgte at se, hvis vi laver nogen, hvor vi samler alle forskere, de laver nogle videnskabelige rapporter, så laver vi et forum, hvor man i fn regi, hvor alle verdensledere kan mødes træft beslutning på baggrund af al den viden, vi har, så kan vi ligesom løse det på det niveau. Det forsøgte man så på i et år ti. Mm -hmm. Man lykkedes lidt med nogle ting. Der var det, der i gamle dage hed Kyoto-protokollen og sådan nogle ting, hvor man forsøgte lidt på det. Mm. Øh, men det kom aldrig lykkedes aldrig at få den store effekt. Og så var det faktisk, at det her globalt juridisk bindende spor døde der i 2009 i København, da der var det her jeg ved ikke, måske kan mange huske det, det her COP møde, 15. COP15. Hvor, at, øh, ja, hvor at vi ligesom fik kulsejl den proces. Obama var flået ind for at være med til at lave den her kineserne var der. Hvor alle var ligesom enige om, at nu skulle der laves den her aftale. Mm. Og så kludrede det ligesom i det, og det var delvis øh, også noget, vi selv, som vi var skyldige i. Der var altid de diskussion med Lars Lykke og øh, Anders Fogh og så videre, ikke? og Conny Hedegaard. Men det er en længere historie. Pointen var i hvert fald bare, at det kulsejlede. Mm. Og så stod klimapolitikken jo stille i mange år der, så i 2015, så lavede man det, der hedder Paris-aftalen, også til det her COP møde hvor man så havde droppet at lave de her juridisk bindende mål på global plan, og sagde, på her, vi laver bare nogle selvbestemte nationale mål. <laughs> er det en frivillig <laughs> selv, aftale? Ja, en frivillig aftale, hvor I selv ligesom kan finde ud af det, hvor I så kan melde ind, mm -hmm. og så kan vi ligesom, håber vi på, at det ligesom bliver en løsning. Og så har folk meldt, meldt lidt forskelligt ind, øh, og vi lavede jo så også klimalov for ligesom en måde at ligesom sige, nu forsøger vi at melde noget ind. Mm -hmm. Det er jo så globalt set gået rigtig dårligt. De færreste lande har lavet de mål, de burde, og har... Øh, øh, så ja. <laughs> og så i Danmark, kan man sige, der har vi jo så lavet det her med 70%-målsætningerne, og man har lavet en klimalov. Og der er det jo det her med, at man skal forstå, at det er ikke tilstrækkeligt til at nå halvanden grads -målsætningen, Men og derudover laver vi, laver vi så ikke engang politik for klimaloven. Så samlet set, det går dårligt. Den går optimalt. Så det startede med, at man prøvede at finde ud af det lidt sammen. Det er ja. sådan noget IPCC og alt det der. Ja, det er præcis, Så i 2009, ja. der gik det rimelig meget ned. Var ja. det det der COP15? Var det det, hvor Lars Lykke faldt i søvn? Ja, det var det der ja, møde, som havde nogle mange uh, forskellige... Jeg vil selv gå ind i detaljer med det, men det var <laughs> lidt uskyndt forløb, tror jeg. Og så det, var, det var ligesom den ene del af men den anden del var det jo, var jo, at der var en politisk modstand. Hmm. Og det er faktisk den, jeg tror, der er mere interessant at kigge på. Hvad var det for en modstand, der var for Anders få regeringen Fordi det var jo det her med, at Connie Hedegaard var jo faktisk sammen med nogle medarbejdere ved at lykkes med at lave det her globale diplomatiske arbejde med at samle alle folk til at lave den her aftale. Mm -hmm. Men så var det jo, at der skete der med, at de flyttede øh, kopmødet fra klimaministeriet til statsministeriet, og Anders få vil ind over, og så kom, var det han sig, og så kom Lars Lykke. Så der var alle mulige kaos, men jeg tror også, der var bagved det der sådan overflade politiske kaos, så var der også en dybere modstand imod faktisk at lave rigtig klimapolitik. Og det lykkedes at sætte en kæmpe hjulet på det. Var det, under, var det ikke få, der lavede Copenhagen Consensus Center? Eller gav øh, penge til det? Jo, det var, jo, de, det var så, jeg tror, det var lidt før, ikke? de havde gjort det samtidig, også at givet penge til jer, lomborg er lige præcis. Og, så, så man kan jo også sige, mange kom jo ud af den der også klimaskepticistisk, eller klimabenægtelses, hvor man ellers findes overhovedet klimapolitikken. Så det, det var ligesom, der startede den nye virkelighed, ikke? Og så i 15 så lavede man Paris-aftalen. Ja, og så var det, kan man sige, det blev så fejret, fordi der var jo rigtig mange, der havde brug for den der sejr, og den der succes, hvor man kan sige, nu gør vi noget. Mm -hmm. Jeg og mange andre kunne godt se, at det her dokument, mm. det er ikke det dokument, der skal til for at lave en omstilling af hele vores infrastruktur i hele verden. Det var nogle fine hensigtserklæringer, nogle fine mål, øh, nogle fine principper, men der var ikke det der æh, sådan rigtige motor, der kunne sige, nu er vi faktisk i gang. <laughs> Og jeg har også sådan et sammenlignet, for eksempel paris med det, man lavede tidligere med Montreal-protokollen, det var i 89, hvor man lavede den her udfasning af frærengasserne og netop kigget på, hvordan så den aftale ud? Det var med jo og alt det der. Ja, lige ja, præcis. Ja. Ikke? Øh, og hvordan så den aftale ud? Øh, hvad var det for nogle udfasningsmekanismer, man havde? Og der kunne jeg bare se, om det var nogle helt andre mekanismer, et helt andet setup, et helt andet politisk design, mm. og en helt anden, anden politisk vilje til faktisk, og man kunne se, at okay, der blev faktisk lavet et kontor, der skulle tjekke op på, at det skete, og man lavede nogle reduktionsmål, der skulle starte med det første år. Mm. Øh, hvor man jo hele med klimapolitikken har hele tiden været meget sådan om i 2030 og i 2050 har vi nogle mål. Og hvad der sker imellem, så bliver jo ret mere uklart. Og det er jo også der, hvor vi er nu i dag i forhold til klimapolitikken, hvor man regeringen hele tiden kan sige, at vi er jo i gang, og vi sker nok, og vi, vi regner med og tror på og føler og alt det der i maven, at det nok skal gå. Fordi det stadig ligger nogle år ude i tiden. Så er der så forskere og klimaråd, og konstitu, der kan sige, at det er, det er meget, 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 meget usandsynligt. Altså for at ikke sige øh, faktuelt forkert at sige, at vi kan nå i mål nu men der er jo den der sådan elastik, når man har sagt, det handler det er svar, ligesom til, hvis man ryger, og man siger, at i 2030 holder jeg op med at ryge. Så. Ja, og det sker hver gang, ikke? Og så siger man det hver dag, ikke? Altså, det så er så ikke så slemt at tage en cigaret i, dag. Så hvorfor er det, at man bliver ved med de her frivillige aftaler? Jeg har aldrig hørt om en frivillig aftale, der virkede. Nej. Altså, jeg tror, at øh, det ene handler jo nok om, at øh, man ikke rigtig ønsker at gøre noget ved det her. Og så fordi man godt ved, at der er en folkelig stemning for, at man gør noget. Faktisk laver, altså, regeringen har jo både det, fra det sidste valg og det har valg fået klimamandat til at lave mere klimapolitik. Så kan man sige, at hvis man ikke rigtig ønsker at gøre det, så bliver man nu så pakket det, den sorte politik ind i noget, der ser godt ud. Mm -hmm. øh, så er der jo noget, så kan man kan sige, at man, hvis man gør det frivilligt, så opdager folk måske ikke, at øh, vi godt ved, at det nok ikke kommer til at ske. Øh, og så kan der jo også godt være noget ideologi i det. Ikke? Altså, der er også, det ligger også lidt i sådan noget markedslogik, ikke? at man kan sige, at hvis markedet selv fungerer perfekt, og alle de her ting, så kan det være, at det sådan hen ad vejen kommer til at gå. Så, så der er måske de to, enten at, der, at det er, at nogen forsøger at skjule noget, mm -hmm. eller at det er, fordi de er markedsideologer og tænker, at tingene kommer til at ske af sig selv. Man skal jo bare huske på, at når det handler om de her offentlige goder, som vand, natur klima og klima osv., øh, så vil klassisk økonomisk tænkning sige, at det er en, en, en markedsfejl. Så det er ikke noget, markedet kan løfte, fordi at der er ikke nogen gevinst ved og øh, vi har en ren atmosfære, der er bæredygtig. Nej. Kan du ikke tjene penge på? Nej. Og derfor er det ikke rigtig sådan en måde, du, øh, det er ikke det samme som, at du kan tjene penge på at sælge tandpasta og sko. Nej. Og derfor er det en markedsfejl, og derfor skal den løftes statligt med regulering. Ja. Og det er jo det, som jeg har så skrevet i min bog, klimastaten har jo handler om en kritik, af, at vi kan ikke løfte klimakrisens problematikker gennem konkurrence- og markedsstatens og klimastaten, eller hvad hedder det, konkurrencestatens logikker. Men, men det er der, vi er stadigvæk er. Mm. Men det er jo også lidt unikt for klimaområdet, det der med, at man siger sådan, du kan, du, det er en god idé, hvis du gør det bedre, det må du gerne, men at man ikke gør en og regulerer mere. Mm. Altså, du gør det jo ikke på, tænk noget som transportområde. Du siger jo ikke til folk, det er bedst, hvis du ikke kører 300 km i timen i byen. Det, det må du virkelig ikke. Nej. Det er dårligt at gøre, men, ikke? Men du kan gøre det, hvis der sker ikke noget, hvis du gør det. Ja, det ja. må du godt. det. Ja. Det er jo frivilligt ja. De ja. virker ikke. Vi ja. har jo set mange eksempler på det. Også kig på landbruget, ikke? Ja, præcis. Klasse eksempel ja. på det. Jeg kan ikke komme på nogen som helst, der har virket. Nå, Therese, det var lige sådan den historiske ramme. Lige ja. hurtigt. Hvis vi kigger på dansk klimapolitik i dag, ja. og hvis du lige skal opsummere det, hvordan ser det så ud? Mm. Ja, yeah, altså, øh, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Altså, det er, det er jo gået øh, ret meget i stå, kan mm -hmm. man jo sige. Altså, for eksempel i år bliver der stort set ikke sat nogen vindmøller op. Så man kan sige, vi at vi, i Danmark har vi været gode til at omstille vores energi. Så vi har en relativt stor vindmølle, øh, eller vedvarende energi i vores energimix. Mm -hmm. Og det er jo noget, vi historisk har været rigtig stolte af. Det, der så er problemet, det er den, den omstilling, hvor at vi skulle have mere og mere vind og sol op i forhold til og øh, at udfase de fossile, det går langsommere og langsommere og langsommere. Og nu er det så gået næsten i stå, så i år for eksempel er der stort set ingen vindmøller sat op. Og det der så er, jeg sidder med i øjeblikket, det er sådan noget havvindsforhandling eller havvindsmøder, hvor det handler om at beslutte noget havvind, som så skal op omkring 2030. Mm. Det er jo selvfølgelig fint. Men se i lyset af, hvad vi kunne have haft gjort, hvad vi skulle have haft gjort, så er vi på et meget, meget lavt niveau. Men det er der igen, debatten altså bliver sådan lidt kompliceret, fordi alle, der er altid et eller andet lille ting, man kan sige, ej, prøv at se, vi har gjort det her, men man skal altid bare huske på, når vi snakker klimapolitik, er der jo en bestemt tidsramme, der er en bestemt målsætning, mm. det handler om at blive inden for de her halvanden øh, på et globalt plan, og hvis man skulle opleve det, eller op, leve op til det, så er det et helt, helt andet scope, vi skal snakke om. Øh, og det betyder jo så, at, øh, at der står den der sådan meget, sådan enten at man gør lidt, og det kan du så oversælge og sige, nu har vi det svar til det hele, eller skal man ligesom have perspektivet med, at det er noget, et helt andet niveau. Og øh, det, det tror jeg bare stadigvæk, det er bare stadig den debat, der er rigtig svær at få fat i, øh, at... Øh, at, der er en, at, det her med atmosfæren og hvor meget CO2, der kan være i atmosfæren i forhold til opvarmning, og så videre, har bare en begrænsning, som mm. ligesom, det svarer ligesom til et vandløb, som bliver forurenet. Så kan du putte noget kemikalier i, og til at starte med går det er jo fint nok, men lige pludselig er der et tipping point, så er den ligesom forurenet, og så kan du ikke sådan komme tilbage. Mm -hmm. Og det er jo lidt på samme måde, man skal se det som her, ikke? at øh, der er en begrænsning af, hvor mange kemikalier en eller anden sø kan indeholde. Ikke? Så vi er ret travlt. Det er jo det, ikke? men altså, men man kan sige, nu har, er det, er, det er, nu sidder vi halvt år inde i den her regeringsperiode, ikke? og nu har sidder jeg jo på klima-energiområdet, og energiområdet, og der er jo ikke sket andet, end at man har givet tilladelse til, at, at nogle olieselskaber kan eksperimentere med at lave uh, læring af CO2-fangst ude i Nordsøen, så har man hvad det, <laughs> lavet en affalds eller i gang med at lave en affaldslov, som gør en affaldssektor, som er sort, endnu mere sort. Hvordan det? Jamen det er jo det her med, at øh, affaldssektoren er jo en, øh, det der, den udleder CO2, det er en tung øh, sektor, som mm. øh, man burde omstille, og det er der jo ikke nødvendigvis det, der ligger en aftale om. Men så øh, er det så, at man ikke sikrer, altså man liberaliserer øh, og konkurrenceudsætter affaldsområdet for og det betyder så, <laughs> at, at, øh, at der kommer til at være mere import af affald. Øh, og det vil sige, at vi øh, kommer til at have nogle forbrændingslæg, der, ja, der forbrænder mere, og det giver jo en øget CO2-udledning. Øh, Så vi vil importere mere affald til Danmark for at brænde det af? Ja, det er det der. Det er det planen nu, ikke? Altså alt, vi kunne importere, Therese, kunne vi ikke tage noget lidt federe end affald? Jeg tror, at der er nogen, der synes, at det her med et affaldseventyr, det er en rigtig god idé. Nu har vi haft <laughs> det er en, <laughs> en, en Vi kan tage rigtig mange penge på det. Jeg tænker, det er en god idé. Så det er fordi, vi tjener penge på, at andre de kan aflevere deres affald til os? Ja, jeg tænker, ja, det er, jeg tænker jeg. Så kan, man, så kan vi lave sådan et ja, affaldseventyr. Så det er simpelthen, fordi der er penge i at tage affaldet af deres hænder? Øh, ja, altså, det, det, altså det, der er jo penge i at transportere og, og, ja, og købe og salg affald, det er der jo, ikke? Øh, og så kan man sige, at øh, hvis man ikke tænker i miljø og klima, mm -hmm. og det er jo det, som dansk industri siger, at der er et effektiviseringspotentiale, oh, fordi så flyder ja. affaldet jo derhen, hvor det er billigst, så det kan være, at du kan finde, hvis du var en virksomhed, så kan du sende dit affald til Holland, og der er nogen i Sverige, der kan lave en aftale med et, Dansk affald, Og så kan vi have sådan noget rigtig sjov import og eksport af affald hen over grænserne. Sådan en affaldsbytte? Ja. Øh, det, det kommer til at ske nu, ikke? Og det er jo så rigtig ærgerligt, når at, øh, der i virkeligheden ligger en plan for, at man skulle ligesom have lavet en klima-, mere klimavenlig sektor. Det får vi så ikke. Vi så vi er ikke simpelthen bare på, at ja. vi gør det modsat. Så det vil sige, at i et halvt år i den her regering, så er det der, vi står. Mm. Og så er det det sidste, altså, de er så altså ved at lave de her... Øh, 9 gigawatt havvind, som så kommer op omkring 2030. Mm -hmm. Og det er fint, men, ja. men det, er, øh, det er ikke rigtig klimapolitik, og slet ikke det, der skulle være til vores 2030-målsætninger. Øh. Ja. Therese, nu sidder du inde på Christiansborg, ja. og er en del af de her forhandlinger. ikke? Jo. Hvad, hvordan er det at være en del af det? Altså, hvis du sætter foden ned og siger, den der affaldsaftale, den er ikke den ser ikke særlig grøn ud. Mm. Eller du siger, jeg synes ikke, at vi skal give olieselskaber lov til at lege for meget sted, tage den sovepude, der hedder CCS. Ja. Eller hvis du siger, at vi skal ikke åbne nye gasfelt ude i Nordsøen, eller give lov til det. Hvordan bliver det modtaget? Ja, så man kan sige, at der, de der, der er rigtig mange forskellige måder at gøre det på, fordi på affaldsområdet, der var det jo sådan en lov, der skulle igennem Folketinget. Der kunne jeg så bruge alle de parlamentariske redskaber mm. i forhold til at få lavet nogle høringer og for, i samråd, og man kunne lave sådan masser af sådan nogle, hvor man ligesom kunne få lavet en åbenhed omkring det. Mm. Det mødte har så mødt rigtig meget modstand internt, men det er jo lykkedes at lave meget af det trods alt. Okay. Men for eksempel i forhold til gasudbud, der skal man jo forstå, at det er jo noget, man har lagt over i ministeriet nu, så det er slet ikke noget, der bliver besluttet længere i Folketinget. Det er ret vildt, og det er jo derfor, jeg snakker om det her med, at demokratiet står ret svagt, fordi det, er en, det, er en, ja, det ligger over i ministeriet, at de kan beslutte det nu. Og så i forhold til det her med CO2-fangst og CO2-læring, mm. det blev så lavet med sådan noget hastelovgivning, så det blev lavet på sådan noget få dage, så der var der slet ikke nogen, der havde tid til at nå at læse, sætte sig ind i, forstå, fortolke, stille spørgsmål. Øh, altså, du ved, jeg nåede lige, jeg tror, jeg spillede et par enkelte spørgsmål, men altså, så var, altså, altså, der blev det lavet ind, og der var der også så nyt, så jeg vidste slet ikke, vidste, hvor man brugte systemet endnu. Øh, så altså, hastelovgivende er også en måde ligesom at, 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 at gå udenom de demokratiske, parlamentariske processer. Så, så man siger simpelthen, i stedet for at man ligesom kan tage sig tid til, at alle kan læse det og sætte sig ind i det, så rusher du noget igennem, så ja. folk ikke kan nå at ja. sige stop. Ja, det er det, man gør, ikke? Og det må man gerne, eller hvad? Øh... Ja, det må Nej, man jo sådan... det tror jeg ikke. Altså, yeah. altså, man kan jo sige, hvis der er sådan, jeg tror, det er efter corona, der, der kommer det der hastelovgivning, som noget, man sådan kan gøre, hvis man føler, der er, at, at det er vigtigt, ikke? Og i det her tilfælde var det så, at man havde lavet nogle aftaler med nogle af de her virksomheder. Man mm. havde, kommet til, ministeriet havde kommet til at lave nogle aftaler, før at Folketinget havde besluttet det. Ja, det sker jo. Det sker jo åbenbart, ja. Og så er det så, at, at, at Folketinget så lige må tage sig sammen hurtigt og være det her eks ekspeditionskontor, som jeg kalder det, ikke? Hvor man bare lige får kørt det igennem systemet. Mm. Øhm, fordi der er, ikke, der er ikke sat tid af til, at der skal være en demokratisk, kvalificerende, diskuterende, deliberativ proces, ekspertbaseret. mm -hmm. Øh, så det er jo det her meget bekymrende med, at vi har nogle meget, meget stærke teknokratiske øh, muskler i øh, ministeriet, mm. som sætter sig en dagsorden, har nogle ting, de kører efter. Og så øh, er Folketinget ligesom blevet et, ja, næsten blevet et øh, magtesløst magtesløs rum. Og det er, øh, altså, og man kan sige, det gode er jo så også, vi har jo stadig et velfungerende, inden det bliver sådan for, at det bliver for Men det gode er jo, at vi har jo stadig et velfungerende øh, demokratisk valgsystem. Og det har man jo for eksempel ikke i, i, Tyrkiet, hvor vi lige har haft et valg, som var ikke retfærdigt. Ikke? Hvor der ikke er gennemsigtighed og transparens, og hvor oppositionsledere ikke har lige vilkår. Og vi har, jo endnu værre eksempler i andre steder, hvor oppositionsfolk bliver slået ihjel osv. Mm. I Danmark har vi jo trods alt stadigvæk et velfungerende valgsystem som er ret færre, og åbent. Ikke? Så det er noget med, at de mennesker inden på Christiansborg nu, kan jeg se, de har bare i mange af de gamle partier, de har bare accepteret de her betingelser, fordi at de så ligesom, øh, jeg tror, skiftes lidt til at have magten måske, eller, og så, så synes de ligesom, det er okay, at meget af det sker også i ministerierne frem for, at det er sådan folketingsbeslutninger. Øh, ja. Hvem er det, der bestemmer i dansk klimapolitik? Jamen, jeg tror faktisk, det er, øh, det er nok dem, dem, i, dem i toppen at ledelsen i, i Klimaministeriet. De, de sidder rigtig stærkt tungt på det. Ikke? Uh -huh. øh, og så kan man jo spørge, hvis de ikke kigger særlig meget til eksperter. Det ved vi jo, det gør de ikke. Uh -huh. Det er ikke Klimarådet og Constitu nogen, de allierer sig mest med. Nej. Øh, det er heller ikke folketingsmedlemmerne, medlemmer, de sådan interesserer sig mest for. Andet dem, der selvfølgelig er i deres partier, men de må ikke sige særlig meget i øvrigt. Uh -huh. øh, og så kan man sige, hvem ved vi, ved, hvem de snakker med i øvrigt? Og der øh, ved vi jo i hvert fald fra andre områder, for eksempel inden for tobaksområdet, og også fra global forskning omkring, at lobbyisme spiller jo en ekstremt stor rolle i den måde, politik bliver skabt på. Og det er jo derfor at man i mange lande har lavet noget lobbyisme registre, øh, sving, svingdørspolitik. Altså du må simpelthen ikke gå fra en lobbyistorganisation og så dagen efter sidde i et øh, politisk Parti. departement eller, et, i, mm. eller i, i som minister. Og al den type lovgivning har vi jo ikke. Så vi har jo for eksempel en departementschef i klimaministeriet, som lige kommer fra en øh, stilling i øh, dansk industri. Og vi har jo nogle andre øh, politikere, som går lige fra at være folketingsmedlemmer til at være konsulenter over i dansk industri. Så der er nok, og det er jo sådan noget, jeg egentlig forskningsmæssigt interesserer mig for at forstå mere, hvad betyder den her udveksling? og den her tætte kontakt til øh, lobbyistorganisationer. Man skal jo bare lige huske, hvad er problemet med lobbyistorganisationer? Det er jo, at de arbejder, har nogle økonomiske kunder, de arbejder for deres økonomiske interesser. Mm -hmm. Så det er jo ikke ligesom en NGO, der arbejder for at udbrede øh, netop øh, børns vilkår, eller øh, netop øh, Greenpeace, der arbejder for at få mere miljø og klimapolitik. Det mm. handler om, at nogen der arbejder på at sige, kan vi få lavet en vores lovgivning, så det tjener vores kunders økonomiske interesser på bekostning af klimamiljø og den brede befolkning. Og mit indtryk er, at det er de ret gode til. Der er også irriterende, fordi de har så mange penge jo. Ja, det er det. Og nu snakker vi så ikke, men vi ved jo fx, at Landbrug Fødevare har jo over 1000 medarbejdere. Mm. Øh, og igen, altså vi har et lille folketing, hvor der sidder 179 mennesker. Og <laughs> der er mandsopdækning. Det er der jo ikke. Det er jo ja. klart, at de har jo simpelthen, øh, altså, på den måde er det jo klart, at de, altså, hvis man bare ser det ud fra sin ressourcegrundlag, så mm. er det jo klart, at de har altså en fordel. Hvis man så ikke netop øh, lovgivningsmæssigt dæmmer op for det og siger, okay, der skal være en karensperiode, du må ikke bare hoppe ind, og der skal være regler for, hvis du skal være lobbyist, skal du have følge nogle kriterier, du må ikke give gaver til politikere, du må ikke betale i forhold til partistøtte. Det er jo sådan noget, vi også i Alternativet arbejder for at få mere transparens og gennemsigtighed i forhold til. Mm -hmm. Det er der jo slet ikke i forhold til de store partier. Øh, altså så, så er der masser af ting, man kunne gøre, men mm. det har vi slet ikke. I Danmark lever vi jo bare i rent sådan idyl og tror, at øh, tillidsbaseret, og vi kan stole på hinanden. Ja. Men øh, det er nok lidt, <tryk> en, at vi skal passe på med at sige netop lidt tilbage til det med frivillighed. Altså tillid er godt, men øh, hvad er det, det hedder? <tryk> ja, men det er regler for altså, dem også. Ja, regler for, præcis, der præcis er også godt, ikke? Altså vi kan ikke bare køre rent hjem på tillid. Altså lige nu, der... Så vidt jeg ved, så stiger Danmarks udledninger. Ja, og også og globalt set, ikke? Jo. Ja, så... så øh. Og så vidt jeg ved, så virker det lidt som om, at vi har jo haft et 2025-mål, ja. hvor vi skulle reducere vores udledninger med x antal drivhusgas der, mm. og så igen i 2030. Og nu virker det lidt som om, at vi er ved at skrotte det der 2025-mål, fordi vi siger, at det er simpelthen ikke realistisk at nå det. Mm. Men betyder det egentlig ikke bare, at man ikke har gjort, altså man bare ikke har gjort nok, man har ikke prøvet hårdt nok, man er simpelthen blevet valgt ind på et klimamandat, og så har man svigtet det? Det, det, det er sådan der, ja. Jo, man har simpelthen ikke levet op til det klimamandat, man fik. Den her klimalov, som vi har i Danmark, mm. ikke? Er, der nogen, er den også bundet op på frivillighed? Sker der noget, hvis at, øh, for den regering, som gør, at vi ikke lever op til den, har nogen konsekvenser? Det er et rigtig interessant spørgsmål. Jeg synes, at det er meget spændende. Det er jo en lov, kan man sige. Ikke? Så man kan sige, at hvis de ikke implementerer den, mm. så har jeg også af det siger at tit møde, at det er jo færre nok, at I ikke gider implementere den lov, men så skal I jo lige rive den over midt over og sige, at nu gælder den ikke længere. Altså, ja, sådan er det jo også, hvis det, det er jo Præcis. Nu må man jo gerne køre for rødt. Jamen, så river vi den der færdselslov over. Ikke? Yeah. Sådan burde det være. Men, men det, er sådan, det sker det ikke. Um, og det er jo, fordi vi er lidt i den her stadigvæk politisk greenwashing-æra hvor man kan pynte på tallene, oversælge, overdrive lidt, øh, mm. selektere lidt i data og så, videre, så det ser pænere ud. Ikke? Og, jo. det, og, det er den æra, vi stadig lever i, hvor jeg jo synes jo, første step må være, at vi bare er ærlige og siger, at vi når ikke tingene, fair nok. Mm -hmm. øh, har vi lyst til at gøre det, at vi når i mål? Færre nok. Så gør vi det, eller så siger vi, det har vi ikke. Og så, gør, og så kan vi jo have den politiske debat omkring det. Ikke? Øhm. Om det er nok Lige et nu er der er jo ikke nogen klimapolitisk debat, fordi alle står jo og siger, at de synes, klima er det vigtigste. Men når jeg så sidder inde i rummet og kan se på, at I stemmer for en sort affaldslovgivning, hvordan kan I gøre det? Mm. Og det gælder regeringen, SF og radikale blandt andet. Så, så, er de, øhm, så, så har de de ord, de står og siger ude har ikke nogen effekt inde i rummet. Og det er, ret, det er meget voldsomt. Jeg, tror, jeg ved ikke, om det er fordi, at det er bare et almindeligt menneske, eller forskere, hvor jeg ligesom er vant til, at man lytter til argumenter og forstår, hvis der er nogen, hvis der er nogen forskere, der har sagt noget, så forholder man sig til det. Og så der, kan der selvfølgelig godt være en faglig debat og alt det der. Ikke? Mm -hmm. Men man, man, kan jo ikke bare sige, det der, det tror vi ikke på. Jeg, jeg tror på det her herover. Og det er jo det, de siger nu. Ikke? De, de forholder sig ikke til den kritik, der er. Og det er altså stærkt bekymrende. Så hvis de spørger mig, hvad gør man så? så? Jeg ved det faktisk ikke, fordi vi har jo ikke et stærkt juridisk system i Danmark, hvor der kommer nogen. Det har de jo i andre lande. Tyskland blandt andet. Der er der jo sådan, hvis man ikke følger loven og så, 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 kan man begrænse de politiske beslutninger. Men det har vi ikke her. Et lille sted, bare lige for at sige, der er måske et sted, man kunne appellere til, som jeg vil arbejde på at finde ud af her, hvor man kan gøre det. Mm. Det er EU-retten. Altså, fordi der er også nogle EU-mål, og hvis vi ikke lever op til dem, så kan det godt være, at, at EU kan bruges som et instrument til at sige, at det skal vi faktisk. Mm -hmm. øh, altså, der er noget, der hedder lov og jura. Altså, det er også igen lidt der med, at det er som om, man har helt glemt, at øh, altså det er jo ikke bare lige meget det hele. Men det virker som om, i de der politiske rum, hvor der er meget, sådan, er der den der magtforståelse med, at hvis vi sidder her og beslutter noget, så kan vi bare beslutte det fuldstændig afkoblet fra virkeligheden og sandheden. Øh, og dermed også fra de juridiske grundlag, så vi kommer ret langt ned af sådan en demokratisk øh, trappe, hvor vi sådan har afdemokratiseret og afpolitiseret og også sådan, der tænker ikke længere i det der med sådan der er noget man ikke må mm. øh, og der er noget man ikke kan. Det, det, det tror jeg ikke det er ikke det, det de vigtigste sådan parametre, øh, i det det jeg ser i hvert fald. Det er måske også et meget godt udgangspunkt, som du siger at være ærlig omkring nogle ting, som mm. til at starte med. For hvis vi går, som vi siger, altså den bliver stadig, Jeg hører stadig tit den med, at Danmark er et grønt forgangsland. Mm. Jeg kan ikke finde ud af, hvad det er for nogle, på nogle parametre, at vi er det. Vi har jo ikke altså biodiversitet. Nej, vi gør det værre. Ja. Miljø. Vi er super, vi er ret forurenet. Ikke? Klima, altså vores udledninger stiger. Mm. Altså vi er. Jeg tror altså, at det, de siger, det er det der med, at de har sådan lavet de mest ambitiøse målsætninger. Oh, og det er jo yeah. også imponerende at kunne gøre det. og sige, at man netop vil gøre noget rigtig fedt i 2050 eller 2030. Altså, det er lidt sådan, det er som, så de ligesom... Sådan, altså, den ligger lidt der, ikke? Ja. At man øh, kan have nogle fine målsætninger. Jeg vil jo også donere 10 millioner kroner til velgørenhed i 2040. Det er simpelthen så imponerende. Ja, ja. Det er meget ambitiøst. Jeg har, og jeg har lavet en aftale, eller jeg har lavet nogle nogle krav til mig selv, som er frivillige, som jeg skal leve op til på et tidspunkt. Ja, så 2065 øh, ja. måske kan det... Ja, jeg har ja. nogle delmål, jeg kan rykke, ja. ikke? men det er ambitiøst. Du skal ikke grine, Therese, Nej, det er ikke for sjovt. Det, er meget, det er meget meget seriøst og ambitiøst. Ja, det kan jeg det præcis, ja. og nu, der kan man ja. sige, at måske... Og det er jo det, jeg godt kunne tænke mig, det var, at vi begyndte med at tænke i, for den der slags politik er der jo ingen, der gider at høre på, og det er jo også derfor, at borgerne er træt af det. Der er politikere, til har ikke tillid til politikere viser hvertfald for forskellige målinger. Ikke? Mm. Så jeg, mit projekt er ligesom, at vi skal sige, at vi vil gerne have genopbygget tilliden til det politiske system, til politikerne, og første step er, de er ærlige. Så de skal ikke snakke om målsætninger og visioner og alt det der. De skal bare sige, hvad gør vi mm. nu og her, og så være ærlige omkring det Øh, men det er måske, og nu kan det være, jeg ved ikke, at vi lige kan nå at vende sådan en lidt større ja, ideologikritik. Altså, det er jo også noget med, at de store ideologiers tid er jo slut. Mm. Så højrefløjen og den klassiske venstrefløjs politiske projekter er jo kollapset. Så de har ikke rigtig så meget at, at komme med af idekraft. Så de ved, jeg tror ikke, de ved, hvad klimapolitik er. Og jeg tror ikke, de har sådan en... Der er, fordi der er jo ikke nogen ideologi for klima. Grunden til, at vi skal lave klimapolitik, er jo, fordi vi har nogle værdier omkring, at vi skal lytte til noget forskning, og vi så er bekymret for klimaet, dyrene og naturen og de mennesker, det går ud over. Så den der værdibaserede tilgang og faktabaserede tilgang til politik, er ikke deres grundessens. Den kommer jo mere ud af den der sådan ideologi, netop konkurrence er godt for alt. Bum. Uh -huh. Eller vi skal altid sørge for at omfordele bedre. Ikke? Øh, og de to ting giver jo ikke svarene på alle de kriser, vi står i i dag. Og derfor er de sådan lidt vildrede, Og det er derfor, jeg tror, vi ender i den her boble af sådan mærkelige, underlige ting, hvor folk siger noget og gør noget andet. og, sådan, og Det er fordi, de måske grundlæggende ikke rigtig har styr på det. Og godt kan se, og det er jo også det, vi har set på højrefløjen, at Venstre er kollapset over i tre andre, i, i forskellige partier nu. Ikke? Og jeg tror, det samme kommer til at ske på Venstrefløjen, at Socialdemokratiet vil kollapse, fordi der er jo ikke noget Socialdemokrati tilbage længere. De er jo kun den der skal af magt, der kan holde sammen på sig selv, hvis de virkelig strammer ballerne ikke? og får folk til virkelig at sige et eller andet skørt, ikke? Men når det korthus falder sammen, så er der jo hverken øh, social retfærdighed længere, øh, så altså har de jo ligesom øh, solgt ud af det hele. Så jeg tror, det er det, de skred, de står over for, det her kæmpe kollaps. Og det modarbejder de selvfølgelig voldsomt ved at så påstå, at de netop øh, laver skaber god velfærd og god klimapolitik. Mm. Så det var lidt det også, du var inde på i starten med, der er ikke så mange penge i at redde klimaet. Nej, man det det tjener også. ikke så mange penge Nej. på det, og naturen er heller ikke noget dankort, vel? Man kan sige, der er, det er langt federe ikke at have en klimakrise, end at have en, og det er enormt dyrt at have en klimakrise, men så er det de der penge, man sparer på bare sådan, mm. og, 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 og lad være med at fuck for meget op, men den er svær at sælge. Ikke? Jo. Også det med, jeg tror, at de ved, og det er bare mit take på det, at de store partier ved godt, at hvis de kommer ud og siger sådan, nu begynder vi at indføre noget rigtig klimapolitik, så taber de stemmer på det. For folk har, de, der er nogen, der har købt historien om, at vi er et grønt forgangsland. Så de ja. siger hvorfor det? Vi er jo det ja. godt nok nu, og ja. skal vi gå ned på komfort, og må vi ikke, være vi vil mere, og jeg vil gerne flyve i pendulfart til Thailand, som det passer mig, og alle de der ting. Mm. Så jeg tror også, tror du ikke også, at der kan ligge noget der? at De simpelthen ved, at det er en, de kommer nok til at miste magt, hvis de skal ændre narrativet. Altså, jeg har tænkt meget over det også i de sidste 10 år, øh, sådan i, og kigget på alle de der forskellige argumenter for, hvorfor der ikke sker den klimapolitik, man kunne forvente. Fordi vi har jo andre gange løst store udfordringer. For eksempel var der, bare som eksempel, luftforurening rigtig høj luftforurening i USA i 60'erne. Det fik de faktisk løst. Mm. Øh, var det sådan, og vi havde ozonlagets krisen, som også blev løst. Altså, så vi har været gode til at løse kriser tidligere. Mm. Hvad er der særligt ved klimakrisen, der gør, at man ikke kan det? På samme måde. Mm. Og der har jeg kigget meget på det argument, hvor det er vælgerne, der er problemet, og den modstand osv. Og, og jeg ser ikke, at det er et godt argument, fordi som vi jo netop ved, så er der jo, borgerne vil gerne have mere klimapolitik. Øh, det er jo ikke det, der er problemet. Og under corona, under corona så vi jo også, at folk er helt klart villige til at gøre alle mulige ting, hvis de kan se nødvendigheden i den, retfærdigheden i den, mm. og at det gælder for alle. Øhm, og, øh, og vi har altså bare et andet eksempel, jeg lige kommer i tanke om, altså jeg tror det var i 2012 og sådan, så lavede man nogle ret lempelige krav for, at man kunne sætte solceller op på deres tæge, hmm. så wum, så skete der en kæmpe udvikling, hvor vildt mange gerne ville have solceller, så fandt man ud fra systemet side af, at det var alligevel ikke mening, og så lukkede man den ordning, bare som et ah, eksempel ej. på, at, at der er en tørst efter faktisk at lave gode ting, og man skal jo huske på meget af det her grønne samfund det er jo, er jo ikke dyrt, det er jo en billigere form for energi, og hvad hedder renere, og der vil være mange færre omkostninger med det og altså dem der har en elbil, har jo også at det er også, det er også en billigere billigere bil at have så at sige ikke? Mm -hmm. så det er noget man vi skal ligesom have vendt hele logikken om og tænke om det er altså det sorte samfund der er meget omkostningsfuldt der har masser af negative effekter øh, både for os altså sådan selve økonomien men også for sådan noget så natur og øh, Ja, og hvis det er klimaet selvfølgelig. Ikke? Så pointen er, øh, det er ikke borgeren, der er problemet, er min analyse. Det er systemet, og igen, hvis vi bruger affaldsloven som eksempel, der er jo ikke noget menneske i det her land, tænker jeg, der tænker, at øh, de synes, det er en god idé, at vi skal hvad hedder det lave en mere sort affaldssektor. Det, altså, det er jo ikke nogen, der har valgt nogle politikere ind og sagt, ved du ja, hvad, jeg, stem, her. jeg stemmer på det parti, der gør affaldssektoren mere sort. Mm -hmm. det, det er det, jeg gør. Ja. Det er der er jo nul mennesker, der har gjort. Der er jo ikke nogen, der har noget imod, at vi gør den lidt mere miljøvenlig og lidt mere klimavenlig. Mm -hmm. Og ligesom stille og roligt gik den anden vej. Det er der altså ikke et menneske, der... Jeg, jeg kan simpelthen ikke forestille mig, men du kan selvfølgelig ringe rundt til vangen. Men altså, jeg kan ikke forestille mig det. Trods alt. Ja. Et er, at man ikke vil skrue kæmpe meget op for meget klimapolitik lige nu. Men trods alt at gør tingene værre. Mm -hmm. Og der er et andet eksempel. Der skal også blive også mere gas op i øh, Nordsøen nu her. Ikke? Det har regeringen plus Radikale Venstre og SF også, er også med til at beslutte. Hvor man kan sige... Jeg ved ikke, hvor mange mennesker, der synes, det er en super god idé. Men Teresa, øh... prøv at overveje, hvis vi hiver gassen op, ikke? Mm. og vi hiver nok gas op, til der ikke er mere gas, mm. hvad skal vi så hive op? Og se, så løser problemet sig selv, ikke? Altså så får vi det udtømt, så at sige. Ikke? Præcis. Ja. Så, at, så løser det sig selv. Øh, ja, og der, og der kan man sige, men det er jo så også, øh, så hvis vi ser det, så skal man bare ikke snakke Paris-hotel og halvanden grader og de der ting, så skal vi ligesom se i den her virkelighed, hvor vi får en... 2, 3, 4 grader varmere verden, øh, hvad hedder det i gennemsnitlig mm. og så tage de konsekvenser, der kommer af det. Og det, øh, det kan man også godt politisk argumentere for. Og derfor det er det jo også, det, jeg siger det jo tit, øh, klimapolitik handler jo også meget om det der med et moralsk spørgsmål. Hvor meget synes vi, vi skal gøre? Mm. Og i forvejen lever vi jo en super uretfærdig verden, hvor der er ekstremt mange mennesker, som lider under øh, det kæmpe materialistiske øh, samfund, vi har bygget op her i Vesten. Mm. Øh, og den ulighed lever vi jo med hver dag. Jeg synes personligt, det er virkelig ubehageligt at skulle vide, at vi hver dag er med til at suge ressourcer ud af mennesker. Og på samme måde, så synes jeg også, det er uretfærdigt, at vi skal overtage for mange ressourcer ud af naturen og dyrene i øvrigt og øh, klimaet. Det synes jeg ikke er retfærdigt. Men det er jo et moralsk spørgsmål. Jeg synes, det, jeg synes, at vi skulle lave politik baseret på nogle moralske principper, hvor vi begrænser noget af vores øh, adfærd og hvor mange penge vi skal tjene i forhold til, at vi skal have en mere fair og retfærdig fordeling mm -hmm. globalt set. Mm -hmm. Men man kan jo godt have et andet moralsk tankesæt, hvor man netop siger, nej, vi kører mere egoistisk stil her. Det er okay, at det er bare dig, der, der kan tilrende hvad du har lyst til. Og i øvrigt gælder det kun, de moralske principper gælder kun inden for vores grænser, eller hvad ved jeg, hvad folk kan på at sige. Så det er jo en moralsk diskussion, som, hvor jeg synes i forvejen, vi har accepteret meget lave moralske standarder for, hvad man kan acceptere, mm. både nationalt og globalt, i forhold til både mennesker og natur og dyr og øh, klimaet. Det må man sige. Therese, hvis du lige skal tænke sådan lidt, lidt stort nu. Og du synes ikke, jeg tænker stort nok endnu. Hvis du skal tænke endnu, hvis du <laughs> endnu større. Tænke endnu større, ja. ja præcis. Og hvis du måske male med den helt brede mm. penseling, og hvis du kunne sige med Danmark, hvordan at Danmark skulle se ud, hvis vi faktisk ledte op til nogle af de her ting, mm. hvordan ville det så i helt grove træk, hvad ville være anderledes i vores samfund? Jamen altså, jeg tror, vi vil være sådan lidt stolte af vores samfund igen. Ikke? Altså, jeg kan da huske, da jeg var barn, var man da stolt af Danmark, hvor man ligesom sagde, her er det, der får man en gratis uddannelse, og mm -hmm. her der er, er der ikke nogen, der er fattige, fordi alle har en eller anden form for øh, stærkt socialt sikkerhedsnet. Mm -hmm. øh, vi har en, der råd til at forsøge at skabe en bedre verden, også i andre verden. Der er altså sket et eller andet de sidste 20 år ret voldsomt. Så den der stolthed søger vi skulle tilbage til, og så handler det selvfølgelig om at sige, når man... man øh, vi synes, vi vil gerne, det samfund, vi har, og når vi transporterer os, og når vi køber ind, og når vi gør ting, så vil vi gerne have, at det ikke har et unødvendigt overdrevet ressourcetræk, hverken på mennesker eller på naturen og dyrene. Og det betyder så i praksis, at, at der ikke vil være ting lavet af, ligesom der ikke er ting lavet af børnearbejder, det er der så stadig lidt, men forhåbentlig ligesom, ikke så meget, så skal der heller ikke være lige så mange dyr i nogle stalle, der er presset ind, for at vi kan spise en eller anden lysåret gris og øh, vi transporteres på en måde, hvor der er, øh, det er, det er, det har et ressourcetræk på hele planeten og hele klimaet. Øh, og det tænker jeg, det er et godt samfund. Det, bliver rigtigt, det ville være et rigtig godt samfund, hvis vi gjorde det. for det er jo noget det, der man, man lever meget om. Det, I hvert fald det er jeg selv person. Det er jo den der sådan moralske og etiske stress, man lever under. Når man ved ligesom det her med, okay, hmm. øh, altså, hvad har det her konsekvenser, det har jeg render rundt og laver. Det er jo derfor, jeg laver politik. Det er jo for ligesom, at sige, at vi bliver nødt til at kollektivisere og politisere den der etiske stress, vi har over at leve i en samfund, hvor vi kan se og mærke og høre, hvordan at folk lider rundt i hele verden. Men altså... Øh, det, øh, det, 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 det er oppe at bakke. Det er oppe at bakke. Ja. Jeg kan så prøve at være lidt optimistisk og sige, at EU, forsøger at gøre nogle ting mm -hmm. godt lige nu i forhold til faktisk at skabe bedre demokratiske rammer. Forsøg at skabe noget mere, øh, også, altså få noget mere socialpolitik ind i det er der så mange i Danmark, der er meget modstandere af, men de forsøger faktisk at sige, at vi skal også kigge på arbejdsmarkedet og sørge for, at bunden i hele Europa løftes. De forsøger på at pushe nationalstaterne øh, nationalstaten til at lave mere klimapolitik og mere miljøpolitik. Mm. Men altså, nu kender jeg den mest fra Danmark, af, og der kan jeg jo bare se, at den, det, meget af det bliver modarbejdet. Men det er jo sådan noget, man kan ændre på, hvis vi bliver flere, der ligesom arbejder for at skabe en stærkere europapolitisk dagsorden, hvor vi kan bruge EU til at fremme de her dagsordener. Så der er et lille håb. Men det er en, en, en hård, øh, geopolitisk øh, risikabel fremtid, vi ser ind i, hvor at det er jo meget det, jeg har arbejdet med, det er jo resiliens og robusthed, hvor mit hovedargument er, at vi har ikke resiliente og robuste institutioner til at modstå de præst, vi bliver mødt af. Øh, så vi har ikke så meget, vi, har ikke, vi er ikke særlig stærke til at modstå store kriser. Så øh, og det, det er dem vi burde også forsøge at skabe øh, et godt grundlag for. Det vil nok være meget smart. Det, ville det, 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 det ja. virker lidt som om der er nogle kriser der allerede er her og bare accelererer ja, lidt. Det, det, det tror jeg også man netop skal sige at de er her allerede. Ikke? Ja. Men hvad tror du det her det går i? Altså hvis vi kigger sådan dansk klimapolitik, tror du der kommer til at tror du det, det samme spor, eller tror du der kommer til at være nogle nogle sving og nogle, måske nogle drastiske ting? Altså, der er jo to muligheder, og den ene det er, at, øh, at øh, det, alt det her greenwashing, der foregår lige i øjeblikket, ikke bliver afsløret. Mm. Og at øh, vi kan være med med at sælge den her idé om, at vi er et forgangsland, og så til næste valg, så kan der blive genvalgt en grøn øh, regering, mm. der får et grønt klimamandat, som igen endnu kan grønere. endnu grønnere, og de kan lave nogle fine plakater og plancher og kampagner om, hvor godt de kommer til at gøre det. Mm. Vi kan fortsætte ned ad det spor. Ellers lykkes det mig og andre gode kræfter at få øh, afsløret det bluffnummer. Og så vil der ske et politisk skifte hen over de næste 10 år, hvor vi øh, kommer tilbage til en mere værdibaseret og faktabaseret politik. Øh, hvor vi faktisk kan skrue på de rigtige knapper, og dem er der heldigvis ret mange af, man godt kunne. Hvor man så kan lave politik for flertallet, for naturen, for klimaet frem for det, man laver nu, hvor det er jo meget for de få. Øh, hvor tror du, det er? Det er så i 2030. Der kan det jo så være afhængig af, hvad for en af de to veje, det går. Det er det. Det kan jeg ikke... Den er selvfølgelig... Du kan jo ikke spå, kan man sige. Altså, øh, nej, jeg kan ikke spå. Så jeg ved det jo ikke. Men jeg vil i hvert fald arbejde for at lave den der, at vi går ned ad den afsløringsvejen. For mm -hmm. det, det mener jeg virkelig, der er behov for. At netop øh, får genopbygget tilliden og får et robust demokratisk samfund, som kan modstå det pres, som kommer alle mulige steder fra. Mm. Og det, men det kræver en ret voldsom udskiftning af de her gamle partier, som har nogle ekstremt sådan, øh, har de der partisoldater, mm. som er rigtig gode til at stå og nikke og eje, nej, hvad hedder det, nikke og nej. Nej, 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 jeg ved ikke, hvad det man siger. Nej, jeg kan ikke huske, hvad man siger. De, hvad du mener. Ja, sådan, ja, altså, dem, der er sådan nogle, nogle ikke? Ja. Og dem er der altså rigtig mange af, der er blevet, der er trænet i at være leve i sådan en parallelverden, og det er jo meget det, jeg også oplever, altså at Christiansborg er lidt en afkoblet parallelverden, mm. hvor man kan tro og føle og håbe noget, som ikke rigtig resonerer med, hvordan resten af samfundet ser det. Og, det, og, der er det noget af det, der er et opgør med de der store partier og gamle partideologier, som vi skal have taget. Men om det lykkes, det vil jeg simpelthen ikke spørge om, fordi at meget peger i den retning. Man kan øvrigt bare lige, hvis jeg kan sige den sidste pointe her, det er jo, at der er jo også et opbrud bare et andet sted fra. Altså for nogle af de der højrefløjspartier har jo lidt den samme type af kritik. Hmm. Det er jo så bare ikke de, ikke, deres, det er ikke klima- og miljøpolitik, der er deres vigtigste dagsord, men de har jo noget af den samme. sådan Det der med, at vi skal have mere borgernær politik, vi skal tilbage til at forstå lokaldemokratiet osv. Så, så, så på den måde er der faktisk måske nogle alliancer til nogle af dem. Så, så den samme folkelige modstand kan jo godt komme lidt fra forskellige sider fra. Mm -hmm. øhm. Okay, så når, vi skal til noget det sidste spørgsmål. Ja. Og det er et, som jeg nogle gange har luret på, som jeg gerne vil høre dit take på. Ja. For hvis nu vi går... Hvis vi siger, at helt lort at køre sporet, det går helt af helvede til. Ja. Alle kriserne, det er bare worst case scenario. Og vi kører frem til sådan noget, lad os sige, 2050, 2060, når vi kan se sådan, fuck, det gik dårligt. Mm. Hvis så er de politikere, der sidder der i fremtiden, som havde ansvaret, mm. da det kørte af skinnerne, mm. hvis de skal sidde der og så komme med en undskyldning for, at de gjorde mere, hvad tror du så, de vil sige? Det kommer de ikke med. De vil sige, ej gud, det vidste vi slet ikke. Mm. det ser vi jo meget lige nu, for eksempel i forhold til det der med den der Nord Stream 2, for eksempel, ikke, i forhold til Ukrainekrigen. Der er der jo rigtig mange, der siger sådan, Gud, vi vidste slet ikke, at det var et problem, at vi lavede en gasaftale med Rusland. No. <laughs> hvor kunne det wrong? gå yeah. wrong? Øh, så så, så der, der er det jo meget den der med, at, at de spiller, at de ikke vidste. Mm. Og jeg har lige stået og snakket med Lea Wermelin, som øh, forleden dag, som er ordfører for Svind, så hun var sådan, hun fortalte om, at der i 2019, der anede de ikke slut, hvordan man skulle lave klimapolitik, og da de lavede klimaloven. Og det synes jeg alligevel er imponerende, at en ordfører i 2019 fra Socialdemokratiet kan spille det kort, at de simpelthen ikke anede, hvad de skulle gøre. Og det er jo så forklaring på, at der ikke er sket noget, fordi de vidste ikke. Mm. Øh, så, så, min, min, ud fra nogle af de eksempler, så vil jeg sige, at jeg antager at de 2050, vil sige, at vi anede ikke, hvad der skulle gøres, så vi forstår det slet ikke. Og Gud, var der nogen, der forsøgte at råbe os op? Jamen, det hørte vi slet ikke. alle de, der stod og på, demonstrerede nede på Slottspladsen, og alle de forskere, der råbte os grej, dem kan vi altså ikke huske. Så, det i hvert fald ser jeg meget af strategien, at de lader som om, at de kan, høre kritikken. Den tror jeg, jeg vil bruge fremover, når jeg har fucket op, og hvis jeg bliver taget i det. Så bare spil. Det vidste jeg ikke, kunne. Det, det vidste jeg simpelthen ikke. Det kom, det kommer bag på mig. Man måtte ikke køre 300 km i timen igennem Kolding. Det kunne jeg ikke have vidst. Nej, hvordan skulle du kunne vide det? Nej, så sagde jeg vil det er faktisk lidt... Øh, så sagde jeg, jeg tror ikke, at der er blevet lavet det der ansvar. Og det er jo nok fordi også, at vi... Øh, ja, det, det er også et af problemerne. Det er derfor, jeg har skrevet en bog, der hedder Politisk Ansvar. Det handler om, at vi, det politiske system begynder med at blive nødt til at tage ansvar for det her samfund. Og det starter med den der ærlighed. Det starter med, at vi faktabaseret, hvor vi faktisk gør, hvad vi ved. Lytter til hinanden, lytter til kritikerne, lytter til forskerne. Mm. Og så... Øh, og så så må vi tage den derfra. derfra. <laughs> fedt. Therese, vi når ikke mere. Nej. Men du skal tak, fordi du vil være med. Tak for at invitere.